Nu tror vi snart nogle 4. Nu kigger lige på Den er 5. Ja, han er 5. Okay, det har Så vi de andre, godt. de andre derude, så Ja, det mener han jo også. kan sige, de er så. Da han kom her, umiddelbart havde han sådan lige været op og sidde på, men altså han var ikke reddet, kan man sige. Men der var der sådan en sadelvand, da den kom, og jeg tror, de havde sat sig op i skridt eller sådan noget. Ja. Ikke, og så er han så der her 3-4 uger nu, ikke? Ja. Forhåbentlig lige giver et forår, man lige kan komme lidt ud og ride på dem og lige ride en tur i skoven, og lige bliver ridehest på den måde, at det ikke kun er her i et ridehus i de firkantede rammer. Jo. Hallo. Hvor var de fra? Kom over fra en anden, der hedder Donse. Okay. Det kan Nordsvej, der kan tro, som har været på vores minister. Ja. Hvor ligger det henne? Og det har så. Okay, ja. Man har sådan noget. Ja. Han er sådan, jeg synes, at kort, han går på 2 spor, og han har det rigtig svært med det. Men det kan ikke, han er. Ja, han er jo ret gammel, vel? Og han skal lige i gang, så hvis han lægger sig lidt frem, kan man både se det. På gang, kan man sige. Ja. Svært at være. Jo, han er meget, meget kort, ikke? Han er. Ja. Selvfølgelig får man jo, når man får lidt kvaliteten, så kommer jo altid luksusproblemer, sådan er det jo lidt, når vi begynder at... Det er lidt, ja. Så lidt. Ja. De er også unge heste. Det er unge heste. Specielt ham der, han er så fin i hånden, så han vælger hurtigt at gå lidt tidligt, i stedet for at gå frem og suge, fordi han sådan ligger lidt, ikke? Ja, det vil jeg også sige. Ej, en charmerende hest. Hvis man lige skulle tegne en hest, så kunne man godt tegne sådan der, ikke? Ja, man kan godt tegne en med lidt kømmer ude. Ja, okay. Ja. Han har ikke noget særligt købt ude, han har sådan lidt kedeligt, sådan lidt umarkeret, sådan uden kæber. Men det ser ikke så mange hester. Nej. Og jeg synes, han godt lukke nakken, selvom han bliver lidt klar. Det ser han slet ikke. Nej, det gør han slet ikke. Det er en mindre, der kommer lidt lidt med ham. Ja. Der er sådan noget, så vi sætter hende op og forsøger sig først og lidt. Så fortæller hun meget, når jeg tager sådan op. Ja. Ja, umiddelbart ser jeg klar på min garde. Han ser ikke lige ud, når han kommer ud. Det er jo ikke kæmpe. Men det er godt, at lide den. Mod på det, ja. Ja, nej, jeg er bare så vant til at stå.